foranstaltninger, som jeg skal sørge for, vi overholder. Fucking ikke lige meget! Om I gør, som jeg siger, for jeres skyld, for at vi kan opfylde den opgave, den forpligtelse, vi har over for politiet, over for vores medmennesker i det her samfund. Det kan bare ikke passe, at det er så pisse meget vigtigere, at man får spist sin lækre bøf på mash med vin og øl til. Eller man synes, det er for bøvlet at gå rundt x antal mennesker sammen. For kæft, hvor er det vanvittigt at tænke på den måde. Det er fuldstændig galimenteret. Jeg forstår det ikke. Jeg kan ikke forstå. Tænk, at man kan komme til at blive så pisse ligeglad. Bare fordi det er besvært. Det er eddermame ubehageligt at tænke på. Two teams!